Nå, men så sidder jeg igen, Anders. Og sidste gang, da vi lavede en 3 gode ting-video, der fortalte du, at en af de gode ting, det var, at der var en nede i træningscenteret, der kunne huske dit navn. Ja. Lad os lige prøve at se det klip, der kommer lige her. Hver gang jeg kommer ind ad døren nede i træningen, så er hun altid så sød til at sige godmorgen, Anders, med mit navn. Og det bliver jeg altså så glad over, at hun tager sig tid til at tænke over det. Ja, sådan så det ud. Ja. Og så gjorde du faktisk noget bagefter. Hvad var det, du gjorde? Jamen, altså, ja. Jamen, jeg gik ned til Trine og fortalte hende om dine videoer, og hun lige skulle se den video med mig og dig, for ja. Ligesom også lige at gøre hende opmærksom på, at det betød noget, at hun sagde godmorgen med mit navn. Ja. Og hvordan reagerede Trine så på det? Jamen, Trine, hun blev simpelthen så glad, også fordi, at det er sjældent, at hun får sådan en respons for, hvorfor det er, eller hvad det kan gøre for folk i træningscenteret, ikke? Men så hun blev bare simpelthen så glad at se den video og få det at vide. Så det er jo bare fuldstændig klassisk det her, give de gode ting videre. Ja. Det virker bare, ikke? Jo.